Ja, tak. God aften, altså. Nu skal I høre. Jeg har konstateret, at det der forskydninger, der var i tid og rum i morges, og som har været det hele dagen, de er faktisk væk. Hold op med det der. Ja. Der er simpelthen sket et eller andet, så de er forsvundet, og alt er godt. Jeg er måske lige bortset fra, at der mangler nogle spejder. Men det har jeg også en løsning på. Jo. Jeg har fundet ud af, at man kan ikke bare sende nogen væk. Man skal have nogen til at hente dem igen. Vi har nogle vindere heroppe jo. Jeg tror, det er dem, vi har kåret som de bedste spejdere, ikke sandt? Ja. Jeg tror simpelthen, at vi skal sende dem ud i tid og rum, og så henter de manglende spejdere tilbage. Inklusive jeres slikmutter, så jeg ikke får buksevand. Slikmutter! Det må vi lige... Slikmutter! Det må vi lige arrangere, ikke sandt? Ja. Nu skal I se, unge mennesker, I skal bare følge med mig, så skal I ind i tidsmaskinen. Ja, you're all going. Yes, all the way. Thank you. Så, værsgo. Ja, værsgo at tage plads. Så skal jeg lige ud igen, jeg ved ikke, men... Jeg kommer endelig ind, der er masser af plads. Så skal jeg skynde mig at komme ud, så jeg ikke kommer med her. Ja. Nu lukker jeg pænt efter, jeg kan have en god tur. Ja, tak. Ja. Så nu sender vi dem væk. Jo. Fordi jeg har regnet på den ballistiske koefficient her hele dagen. Og de kommer vældig fint tilbage igen. Jo, det gør de. Nu skal I se. Hvis nu jeg trykker her, og så indstiller jeg den der og der, så er vi ved at være der. Nej, kan ikke nu. Nu går det stærkt lidt pludselig. Sådan der. Så skal jeg så bare have jeres hjælp. Jo, som vi plejer. Ja. Jeg har prøvet det før, så I ved godt, hvordan det foregår. Det er hernede. Nej, det er hernede. Hernede. Ja. Og så må du have. Ja. Så skal vi se, om ikke der sker noget. Her. Ja. Jo. Hjælper til gang, så. Nej, hvor er det fint. Hej, Nick. Jeg skal lige tunes lidt. Nu bliver det spændende, hva'? Nu bliver det spændende. Jeg kan se på monitoren her, at de har været tilbage til hulemændenes tid. Og de har været derhen, hvor de andre var, og hentet dem også. Skal vi se, hvad de har fundet? Om der overhovedet er nogen? Hallo, er der nogen? Nej! Jamen... Nej, der var de manglende spejdere jo! Ja! Og vinderspejderne var her også! Ja, så virker min tidsmaskine jo! Jeg kom ud alle sammen! Og modtager folkets hyldest! Kan I høre det bravende bifald? Ja! Ja.
det er dog fantastisk. Ja. Tidsmaskinen virker. Ja, slikmutter hun er der. Ja, det er faktisk... Jeg får ikke buksevand nu, vel? Nu er hun kommet tilbage. Det er sådan. Det er sådan. Hvad nu, hvis... Du må lige høre efter her. Nu stod jeg og arrangerer et lille saftevandsdiskotek i aften til jer. Kan det hjælpe på det, ja? Vi skal have saftevandsdiskotek. Ja. Jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen, fordi I har knoklet med at gå tilbage til tiden. Og som tak for det, så er der gratis popcorn nede i kiosken. I skal om et kvarter, når det her er færdigt, så må I hente en kop eller en mug, og så kan I få gratis popcorn til professorens saftevandsdiskotek. Okay? Det er anden gang, det sker. Ja, jeg har lige fået fat i en af mine bekendte, der hedder Mark. Han kan noget med noget diskotekværk. Han er dygtig, er han. Ja. Ja. Hvad sker der heroppe i tidsmaskinen? Nej. Det ryger jo ud af alle vegne. Nej, det er nej. Der er hele den. Der er hele min tidsmaskine. Vi skal have fat i brandvæsenet. nej. Nej. Jamen, hvad gør vi? Brandvæsenet. Hvor bliver de af på? Vi skal have fat i brandvæsenet. Åh Gud. Nej. Jamen altså, den fine tidsmaskine, nu virker det hele lige så godt. Nej. Er der nogen, der har en brandbil? Hvor er der en brandbil, når man mangler en? slukket nu. Det har vi. Det var dejligt. Dejligt. Tak skal I have. Søde brandmænd. Tak skal I have. Jamen altså. Det ser ikke for godt ud. Ja, men
mere alle sammen. Ja, fordi det er jo ikke kun vand, der er i den der brænding. Der er faktisk også saftevand. Ellers så kan det jo ikke være et saftevand på en diskotek, vel? Nej. Om lidt, så kan man få saftevand i brandbilen. Og man kan få popcorn nede i kiosken. Jeg er ikke for langt mere. Selvfølgelig så kan I også få musik heroppe. Om ikke så længe. Om ikke så længe. Kan I have en rigtig god fornøjelse.